Hvad har du så? Ja, og hvordan fejrer du den? Jeg stak den ned! Ja, det skrig ligesom du gjorde før! Ja! Hvad er det? Er det mega fedt, eller hvad? Ja! Ja! Så skal vi op og have den af, jo. Så går op på land med den. Ja, han kunne se den. Hvad vil I se? Første gang! Hvad vil I se? Jeg kan lige tage den her. Ja. Er man så rigtig jæger, eller hvad?